Nå, goddag. Ikke alle dage kan være store bøffer og portvin før klokken 10. Selv ikke for Arne. Og selvom dette nyhedsbrev normalvis er drevet af undertegnens mundre og forbillige positivitet, så må jeg alligevel dele en nyhed med jer i denne her ellers horrible juletid. Min morbror Lenny er her ikke mere. Eller han er sådan set stadigvæk, men for nuværende opholder han sig på 3 kubikmeter i Hvidovre uden meget gang i dækværket. Arne tror ikke på, at der foregår noget, efter man først har bestilt taxaen til det hinsiges, og derfor tror jeg heller ikke, at morbror Lenny ser et sted mellem himmel og jord med en kold fra færd, imens han tager tilløb til i bedste Jørgen Let-stil at tage kokkens datter, fordi det er hans ret. Morbror Lenny var den gamle skole. Men der er jo ikke noget, som er så skidt, at det ikke er godt for noget andet, har jeg altid troet på. Ja, der blev jeg så klogere. For efter morbror Lenny snublede over ledningerne og kom i kambolage med stiksaven, blev jeg informeret om, at han ejede et lille stykke land i Afrika. I Namibia er alle Guds forladte steder. Og du gættede rigtigt. Det har undertegnet out. Det kunne have været en gammel Porsche 911 eller familiens arvesølv, men nej. Det blev 10 tønder land på den anden side af ækvator uden rindende vand i midten af ørkenen. Hvad har Arne dog gjort for at fortjene at skulle ryge op i sådan et skur unægteligt køb med Uganda-dollars? Ikke desto mindre, så er det som Arne her skal bruge tiden på de næste par måneder. Men det hører I nok mere om her i brevet. God jul og godt nytår eller noget. Og det var Arne Peter Køllen Petersen her.